kører den? Nej. Jo, den kører du, må sige. Vi er i gang med at tracke højskoleeleverne, der spiller kamp mod Vejle. Og vi følger simpelthen deres løbemønstre hele tiden. Vi får 20 registreringer hvert sekund på alle spillerne. Og så prøver vi at sammenligne lidt med nogle af de andre tal, vi har i vores idrætsmiljø på FC Midtjyllands ungdomsspillere og Superliga-spillere. Og så skal vi gennemgå tallene med fodboldlinjen på tirsdag. Så det bliver spændende at se, om de har løbet lige så langt som Jakob Poulsen og stjernerne inden for FC Midtjylland. Her kombinerer vi teori og praksis, og du bliver undervist af de allerbedste trænere. Der er det omkring 1000 meter, vi gerne skal se dig løbe. På meter per minut, så er det omkring 11-13 meter, og der ligger du på det halve. Det er lidt som mere forsvar. Så det, der kunne du blive Superliga-spiller. Det vender lige så lidt som Poul, ikke? Der også både lidt og ja, helt vildt. Til en playmaker, til en back, der kan gøre sig farlig mod.